Så må vi finde en anden måde at løse det på. Hvad kunne det være? Du har knippet Sille. Derfor skal jeg knippe Mia. Det går til at foregå sådan her. Du tager hende på hotel, og så giver du en bind for hende. Og så er klar, så stikker penge op i hende og knipper. Det må jeg indrømme, det tror jeg ikke, hun er interesseret i. Prøv, det handler om dig og mig. Så sådan er det. Hvad snakker vi om? Altså, Jamen, du kan også gå til Mia og fortælle det hele. Det kan nej, du også gøre. Nej. Vi finder ud af noget. Okay. Nu er det spørgsmål om, hvor lang tid. Hvad skal vi sige? Minuts penge? 3 sekunder? Det er sat med lang tid, Kasper. Altså. Nej, det er det ikke for. Og det er delt med lang tid. Et minut. 40. 12. 12, det kan jo ikke regne. Det er jo som et stopur. Det kan vi jo ikke regne. 30 sekunder. Okay. Godt. Så er det en aftale. Så er det 1-1, Frank. Øje for øje, ikke? Når man kvarer sig. Hils hjemme.